Hvad så alle sammen? Velkommen til Kraus FIFA, velkommen til den lille hurtige info, jeg vil lave. Jeg har altså ikke uploadet video de seneste 2 dage i træk. Det beklager jeg selvfølgelig for, men egentlig har der bare været mangel på lyst til at spille FIFA generelt, og det tror jeg nok mange af jer kan relatere til. Det er også det, jeg vil snakke om lidt her i den her korte info. Jeg ved egentlig ikke, hvor lang den bliver. Det ville være lidt mærkeligt, hvis jeg vidste det, når jeg ikke har opsat den endnu. Men det er jeg i gang med lige nu, og så ser vi på det til den tid. Men egentlig er det bare for at fortælle jer lidt nogle kort ting om forskellige ting, og det, ja, jeg kan mærke, at jeg allerede fucker meget op i det, jeg vil sige, men fuck det. Det, jeg bare vil snakke med om, det er lidt, hvad der kommer til at ske på kanalen i den næste måneds tid cirka. Fordi mange af jer er ligesom mig sikkert nok gået fuldstændig død i FIFA 16. Jeg i hvert fald, jeg magter slet ikke at spille FIFA 16 mere. Jeg kan ikke vente til FIFA 17 kommer ud, og jeg bare kan sidde og nørde det dagen lang. Men lige nu, så må jeg ændre mig, at FIFA 16 er godt nok blevet lidt tørt. Og det er derfor, der ikke rigtig har været noget andet content på kanalen rigtigt med FIFA 16. Så planen lige nu for det er, at i FIFA 16 har jeg en serie tilbage lige nu, som jeg skal og vil gerne også have afsluttet. Og det er altså Kongerne af Premier League. Jeg har lige optaget episode 11, som kommer ud i morgen, så det kan jeg glæde jer til. Men udover den serie, så er der faktisk ikke rigtig noget andet, jeg vil lave sådan på kanalen. Sådan en fast serie. Så ja, egentlig er det bare det, jeg sådan vil sige. Så hvad kommer der til at ske ellers på kanalen i løbet af FIFA 16? Det, der egentlig kommer til sådan kort at være, det er en hel masse foot drafts, faktisk bare en masse foot draft challenges. Så hvis I har nogen, I gerne vil se nogle foot draft challenges, I gerne vil se, så skriv ned i kommentaren, så skal jeg nok prøve at lave nogle af dem i hvert fald. Men det er sådan det eneste, ellers har, jeg kan lave i FIFA 16. Jeg har en enkelt serie i FIFA 16, jeg faktisk meget gerne vil lave. Jeg kan ikke love noget endnu, men den kommer til at omhandle transfers. Det vil sige, at de transfers, eller ja, nogle af de nye transfers, der har været lavet, eller der har, altså, der er gået igennem i løbet af den her sommer her, vil jeg faktisk gerne lave nogle squadbilleder omkring, for eksempel Pato til Villarreal, Batshuayi til Chelsea, Xhaka til Arsenal, eller sådan noget. Der er nogle lidt, hvad kan man sige, større transfers, der har været, nogle transfers, der måske kan gøre en forskel. Altså nogle, der bliver talt meget om, og så videre. Jeg vil gerne prøve at lave nogle, hvad kan man sige, squadbuilders med de transfers. Så det kommer jeg til at gøre næsten. Jeg vil ikke love noget endnu, fordi der var nemlig mange af jer, der nød min, hvad hedder den så, False 9, eller False 9 squadbuilder, den med Di Maria. Den var faktisk mange af jer, der nød, der var mange af jer, der likede og skrev, jeg gerne vil se flere squadbuilders. Så jeg tænker, okay, hvad vil vi lave sådan en squadbuilder-serie, hvor jeg tager nogle af transfersene og bygger nogle fedheder omkring den. Så det vil jeg komme til, og det vil måske udkomme en gang om ugen eller sådan noget, men det er sådan det eneste ellers faste serie, jeg kommer til at køre. Så er der også ugens stjerneskud. Jeg er ked af, at episode 4 ikke kom ud i søndags, men jeg skal være helt ærlig, selvfølgelig jeg bare ikke for at optage den sådan overhovedet ikke. Jeg var slet ikke motiveret til at optage noget som helst der, fordi igen, jeg var så træt af FIFA 16, og Team of the Week så holdt ikke ud til at være noget specielt. Altså den, jeg skulle have gjort det med, det var enten Dempsey, som allerede havde lavet det med, eller så skulle det være Gyökér, ham den danske angriber fra Rosenborg. Der var jeg sådan, altså, det bliver sgu ikke så spændende. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan få en episode 4 af ugens stjerneskud på søndag, men jeg kan ikke love noget. Det kommer an på, hvordan jeg lige har det med FIFA til den tid. Men ellers, udover det, så ser det altså ud til lige pt, at det er nogle random foot draft challenges, Kongerne af Premier League, og så de her squadbuilders her med transfers. Sådan lige forløbig i FIFA 16. Og så når FIFA 17 endelig udkommer, så tro mig, så kommer der til at være så mange fede serier på kanalen. Jeg vil ønske, at jeg bare kunne sidde lige nu og bare fortælle alle de planer, jeg havde, og bare kunne optage en hel masse FIFA 17 videoer, bare få dem ud med det samme. Men det kan jeg desværre ikke, fordi vi har ikke spillet endnu. Så det må I vente med. Men jeg kan sige til jer alle sammen, der følger mig og så videre, glæd jer. Virkelig, virkelig glæd jer. Det bliver så fedt, og jeg kan ikke vente til at spille FIFA 17, ærligt. Det bliver så fedt. Så ja, indtil videre. Ellers ikke rigtig andet, jeg kan gøre her i FIFA 16. Jeg har også to andre lidt sjovere serier, jeg vil prøve at lave. Eller to. Jeg har i hvert fald en anden sjov serie, jeg tænker mig at prøve at lave. Og det er sådan, hvad kan man sige, en FIFA 16 scrapbog. Det er, hvor jeg går tilbage og kigger på nogle af mine bedste øjeblikke i FIFA 16. Og jeg er allerede i gang med at lave nummer 1, episode 1 af den. Og det er altså min bedste mål. Det vil sige, jeg går tilbage og kigger alle mine videoer igennem, jeg har lavet i løbet af FIFA 16. Og så vælger jeg sådan en hel masse mål ud af dem, og så laver jeg en top 10 af dem, så dem kan I glæde til at se også. Den kommer til at hedde et eller andet med FIFA 16 scrapbog, mine 10 bedste mål, eller sådan noget af den stil. Fordi hvis FIFA 16 er dødt, og man ikke gider spille det, jamen så kan vi prøve at lave nogle videoer med noget, nogle kampe, hvor jeg allerede har spillet det. Og det er som sagt det her med mål. Jeg har også tænkt mig at lave andre sjove ting, som
10 sjoveste øjeblikke, de 10 bedste spillere, jeg har prøvet osv. Men der kommer en hel masse af det, i hvert fald. Jeg kan ikke sige, hvis I har nogle idéer til noget, der kunne være sjovt at se, en top 10 af et eller andet, jeg har lavet i FIFA 16, så må I faktisk meget gerne skrive det i kommentaren, fordi det kan jo altid bruge til noget, noget I gerne vil se osv. Men lige nu indtil videre er det i hvert fald bare top 10 bedste mål, jeg tænker mig at lave. En anden ting, jeg også kunne tænke mig at lave, det er altså FIFA 17 Player Predictions. Altså en forudsigelse af, hvad jeg tror, at ratings på nogle af spillerne bliver i FIFA 17. Og jeg skal være helt ærlig, så er jeg ikke meget for at lave sådan nogle videoer, fordi at jeg ved, at det er meget kontroversielt, og der er mange af jer, der kommer til at være uenige med noget, jeg siger osv. Det er jeg ikke så meget for egentlig. Selvom det kunne være sjovt at skabe en debat. Så det, jeg tænker mig at gøre, det er, at jeg har tænkt mig at lave det i hvert fald med et hold til at starte med, og det er Chelsea, som jeg selv holder med. Så der kan man sige, hvis jeg er kritisk over for dem, altså så kan I ikke hate på mig for at være, altså for at hate på Chelsea, fordi det gør jeg ikke. Jeg siger bare min ærlige mening selvfølgelig, men jeg har tænkt mig at lave nogle, hvad kan man sige, nogle downgrades og upgrades med Chelsea i FIFA 17. Og det skal jeg lige have arbejdet på, men jeg kunne forestille mig, hvis at ratings i FIFA 17, hvis FIFA 17 ratings ikke kommer ud inden alt for længe, så kan det være, at jeg laver en prediction af, hvad jeg tror, at ratings bliver på Chelsea-spillere i FIFA 17. Og hvis den video kommer til at gå godt, så kan det være, at jeg laver det med andre klubber også. Jeg kan ikke love noget endnu, men vi ser på det til den tid i hvert fald. Ellers sådan, jeg tænkte bare at snakke om, det kan jeg ikke huske, der var en ting til. Hvad fanden var det? Noget, jeg lavede for 16. Nå, det er ikke noget, jeg lavede for 16, men nu kan jeg godt huske, hvad det er. Retro FIFA. Jeg har lige bestilt FIFA 07 hjem. Og for jer, der ikke ved det, så FIFA 07 på PlayStation 2, det var mit allerførste FIFA-spil. Det allerførste FIFA-spil, jeg nogensinde ejede. Og jeg er så glad for det spil, og jeg har siddet mit gamle memory card til PlayStation 2'erne, hvor der ligger alt muligt gennem på, der ligger replays og så videre. Man kunne jo gemme replays dengang på sin memory card og så videre. Så den har jeg liggende, mit memory card, og jeg har tænkt mig at prøve at optage noget FIFA 07. Egentlig bare for at gå tilbage og kigge på det, bare for hyggens skyld. Jeg har også tænkt mig at gøre det samme med FIFA 12 måske, FIFA 13 og FIFA 14. Noget retro FIFA, hvor jeg går tilbage og laver whatever, måske nogle pack openings i FIFA 14, eller kigger på de hold, jeg havde, kigger på den karrieremode, jeg havde i FIFA 14, fordi den var virkelig, virkelig, virkelig god. Så det er sådan kort det, jeg tænker mig at lave med noget retro FIFA. Hvis det er noget, jeg kunne tænke at se, så må jeg selvfølgelig meget gerne skrive ned i kommentaren, smid et like på den her video også selvfølgelig, så jeg ved, at det er noget, der kunne være interessant at se. Jeg ved ikke, hvor interessant det vil være at se i længden, men det kunne være, fordi at hvis man ikke kan lave FIFA 16, så kan du sgu lave noget med et andet FIFA-spil. Så ja. Og så er der lige den aller sidste ting, som jeg skal se, der står på titlen. Den aller sidste ting, jeg vil snakke om nu her. Og det er altså gaming-kanal. Fordi, igen, jeg tror, jeg nemlig sådan 5 milliarder gange i den her video her. FIFA 16 er dødt, og jeg gider ikke rigtigt at lave mere af det. Så jeg tænkte, hvorfor ikke starte på min gaming-kanal? For jer, der ikke ved det, så har jeg faktisk en gaming-kanal. Den hedder Krause Not FIFA HD. Fedt navn, I know. Der er link til den nede beskrivelse, hvis I skal være i tvivl selvfølgelig, fordi JK FIFA, hvis I kender ham, han har faktisk også lavet sin egen gaming-kanal, JK Gaming, hvor vi også optager GTA til og så videre. Og så tænkte jeg, altså det inspirerede mig til at prøve at lave min egen gaming-kanal også, nu hvor jeg allerede har en jo, så kan jeg godt fortsætte på den og prøve at uploade lidt der. Så det ikke hele bare bliver en hel masse FIFA 16-videoer, som ingen ikke rigtig gider at lave, så kan jeg også prøve at lave lidt andet gaming, som måske nogen af jer ville tænke kunne være sjovt at se. Det jeg i hvert fald har gjort, det er, at jeg har allerede optaget episode 1 og redigeret episode 1 af faktisk mit yndlingsspil of all time. Jeg har det lige her. Det hedder altså The Last of Us. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se af det på webcamet her, men det er The Last of Us, som er mit personlige favoritspil of all time. Og den har jeg allerede lavet episode 1 af, så den kan jeg i hvert fald gå og tjekke ud på kanalen. Jeg ved ikke, om den kommer ud nu her. Jeg regner med, at jeg uploader den nu her i hvert fald, så kan I gå direkte ind og se episode 1 af den, hvis I har lyst i hvert fald, og sige, hvad I... sige hvad I synes om det, om det er noget, jeg skal fortsætte, om jeg skal lave andre spil, kan man sige, om jeg skal lave noget GTA, Rocket League, you name it. Hvis der er nogen spil, jeg kunne tænke jer at se mig spille, så vil jeg faktisk meget gerne skrive det i kommentaren på min anden kanal, selvfølgelig på videoen der, med The Last of Us. Så ja, det var sådan, nu tror jeg, det var det, jeg har sagt det, jeg vil sige. Jeg skal lige se, hvor meget jeg er optaget. Holy shit, næsten 10 minutter. Det havde jeg ikke lige regnet med, men jeg er ked af, hvis jeg har kedet jer med det her, men omvendt, hvis jeg er kedet med det her, så er I højst sandsynligt skiftet væk fra videoen nu. Men til alle jer, der stadig ser med, i hvert fald tusind tak, fordi I gider at høre på mig. Og ja, det var sådan set kort det. Så en hel masse nye videoer og serier, der kommer lige her, inden FIFA 17 udkommer. Og så en ny gaming-kanal også. Så
Hvis der er nogen, som sagt, hvis der er nogen food draft challenges, hvis der er nogen, ja, food challenges, skal lige kunne snakke også. Hvis der er nogen food draft challenges, I kunne tænke jer at se mig lave her på kanalen, så skriv alle de idéer, jeg har nede på, ned i, kommentarerne hedder det. Ja, og så ellers kan I glæde jer til noget retro FIFA, I kan glæde jer til noget, hvad snakker ellers om i denne video her, jeg havde glemt det hele shit. Hvad var det, jeg snakkede om? I kan glæde jer til retro FIFA og player predictions, FIFA 17 player rating predictions af Chelsea, og så FIFA 16 scrapbogen med de 10 bedste mål og så videre. Der kunne I også, ja som sagt, skrive hvad I har idéer til, man ellers kunne lave sådan en top 10 i FIFA 16 af. Top 10 bedste pakker for eksempel, ville nok ikke være noget, jeg rigtig kunne lave, fordi jeg faktisk ikke rigtig fået noget godt i FIFA 16. Men udover det, skriv alle de idéer, I har, og hvis I kunne tænke jer at se mere af noget af det, hvis I kunne tænke jer at se nogle af de ting, jeg har foreslået her, så selvfølgelig altså smid et like og skriv ned i kommentaren. Så skal jeg nok gøre mit allerbedste for at få det ud så hurtigt som muligt i hvert fald. Husk at tjekke min gaming-kanal ud. Episode 1 af The Last of Us har jeg lige besluttet mig for. Den er ude, når I ser den her video her. Så den kan I gå ned og tjekke ud. Der er link til den beskrivelse i hvert fald til min kanal. Og ja, nu har vi sagt det, jeg skulle sige. Og det er så nu, jeg finder ud af sikkert, at jeg har optaget min forkerte mikrofon eller sådan noget, og skal lave det hele igen. Det håber jeg i hvert fald ikke. Men ja. Som sagt, det var det. Tak fordi I gad at se med og bruge min tid. Bruger jeres tid på, faktisk generelt, så alle jer, der ser min video, tusind tak, fordi, jeg ved ikke, hvad det siger tit, men tusind tak, fordi, altså, at I tager tid ud af jeres dag, til at gå ind og kigge på mine videoer, og se hele videoen, og like, og hvad hedder det, kommentere, gode videoer, videre. Det betyder, sådan helt ærligt, dybt inden for hjertet af, så betyder det utrolig meget for mig, så det skal I alle sammen have et kæmpe, kæmpe, kæmpe mange gange tak for. Og ja, ellers, ud over det, jeg glæder mig til FIFA 17, det glæder jeg jer også til at se. Eller til at spille, for den sags skyld. Men ja, igen. Det var det, jeg ville sige for den her video her. Så tusind tak for at vise mig alle sammen. Husk mig altid at smide et like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.